世界が恐れ絶賛した問題作。第一次大戦後のデンマーク。人々は貧困にあえいでいた。Vi har modtaget deres brev, hvor de anmoder om enkestøtte. Uden deres mands dødsattest kan jeg desværre ikke imødekomme deres anmodning. Din mand forsvinder ikke bare. Karoline? Hvem er det? Jeg er hendes mand. Hvor har du været? Så jeg har fået et nyt liv. Om forladelse. Verden er et frygteligt sted. Men vi bliver nødt til at tro på, at det ikke er sådan. Hvorfor skulle de hjælpe mig? Hvem skulle ellers gøre det? Hvad gjorde du med dit barn?ガール with needle